Livets søde stunder præsenteres af Emma Brøndums Brændevin. Når en flok venner kommer forbi, er det hyggeligt at starte med en lille drik til velkomst og en lille snack. Det kunne fx være brumbær fyldt med en hasselnøddecreme. Vi starter med at hakke chokoladen. Kom den i en skål og smelt den over vandbad. Kog lidt fløde op og hæld det over chokoladen. Put appelsinsaft og skal i. Lidt praline. Og til sidst lidt sprøde hasselnødder. Rør cremen sammen og sæt den på køl. Skal vi have fat i brumbærne, skyld dem forsigtigt og tag midten ud. Og fyld den færdige hasselnøddecreme ind i brumbæret. Og så er det klar til at servere sammen med en hyldeblomstdrik, eventuelt smag til med lidt hyldeblomstbrændevin. Livets søde stunder blev præsenteret af Emma Brøndums Brændevin.